fede homo. Du er simpelthen bare så klam, du er. Ved at være kalder nogen som dig. Let the battle begin. Au! Kom nu her. Jamen, I er da også bare gode til at løbe forbi hinanden. Det er helt vildt. Oh, shots! Det er ikke sjovt at slå for dig dernede, jo. Ja, det er det der point med den der. Den må ikke komme op igen, jo. Du kommer ikke igennem der. Kan du sagtens? Jeg kan ikke ramme ham. Han kan ramme mig, jeg kan ikke ramme ham. Jo, det kan sagtens. Ja, det er flot. Den er dygtig, ja. Hvorfor dør han ikke? Meget fint. Ja, det er... Altså... Så må jeg kunne blive afgjort. Endelig. Hej! Ho! Ho! Hej! Ho! Hej! Ho! Så kan det spasser. Jeg starter med at stå sådan her. Det siger du bare til over filmer, André. Jeg filmer nu. Super. Ej! Det er ikke noget med at bygge blok. Prøv lidt pause! Pause! Sum tager 23, jeg skal lige have en snak med dig. Vi er enige om, at vi ikke sætter nogen blokke i kampen. Overhovedet. Det kan fyre, simpelthen. Det kan føre til diskvalificering. Okay? Super. Tilbage i jeres hjørner. Tilbage i jeres hjørner. Og kampen starter igen om 3, 2, 1, go! Ja, så bare Assassin's begge to. Hold da kæft, det går hurtigt. Hvad laver du der, Tyge? Kom herover, det spasser. Kom du herover, mand? Intens kamp. Kom du her? Kan du se det her brød herovre? Jeg har franskbrød herovre. Hallo, franskbrød. Jeg kom i gang. Nå, hvad er det? Ja, jamen jeg kommer nu. Øj. Hvad fanden, nu rammer han mig hele tiden? Nå, de spasser. Ja. Du skal bare lidt lige det, du skal. Hvor er det vildt. Jeg ved ikke helt, hvad der er sket. Det er også nu, André han har slået mig jo.
bliver du. Stærkt kæmpet, Bastian Bergholtz. Tillykke. Ej, der skal jeg sgu næsten have... Nå, skræt i. Hej. Samurai! Hurra! Samurai! Det virker da. Uria! Hanago! Hanago Takamachi! Gå da ind med dig, mand! Fuck! Au! Det ramte den! Fuck! Assassin! Hvad sker for, at du rammer så lang afstand? Altså, det er for god til lidt på vej, mand. Altså tykke. Nej! Det er lige vælter. Kom det, han der. Åh! Åh! Oj! Let's do this! Yes! Yes, man! Fanden, kan du ikke dø? Jeg har slået dig 100 gange. Meget HB har du, Rasmus. Ja, der er et eller andet galt her.